lige have løjse venner, og god morgen og velkommen til en ny video her på vores ekstra kanal. I dag, det er altså en dag, jeg har glædet mig sindssygt meget til, mormor, fordi du kender godt mig, og du ved, når jeg har glædet mig til noget, så er det på grund af, at der er mad involveret i det. Altså, og i dag, der skal vi over bestille en masse mad fra vores yndlingsrestaurant i hele Bulgarien. Indtil videre. Okay, indtil videre, ja. Den ligger heroppe bagved, og det er helt igennem formidabel mad, de serverer. De har et menukort, der bare siger, bare to. De har så åndssvagt meget mad, mormor. Prøv lige at få lidt mad. Jeg håber også bare, I har det helt igennem fantastisk derude, og at I også bare får fyldt en masse mad ned i skruten, en masse mad ned i skisækken, vel at mærke. Så lige nu, der går vi på toget her, og lige heroppe, der ligger Happy Grill, som den hedder. Ja, ja, så tænker jeg nok, det lyder sgu meget godt. Og det gør det altså også, fordi vi var også derinde i går, og det var helt igennem fantastisk mad. Man bliver glad af at være der. Hvad? Man bliver glad af at være der. Fordi i går fik jeg sushi. Mm, det var virkelig, virkelig godt. Det var nok også fordi, at prisen den var så fuldstændig i bund. Altså, den var fuldstændig skudt i bunk. Måske skal man også lige sige, at vi er i Sofia i... Bulgarien. Det er Bulgarien, Østeuropa, som man kender det. Ja, altså, her er alting sgu bare billigt, så jeg elsker det her land. Lige nu har vi også fået 3 hotelovernatninger til intet mindre end 1200 kroner på et 5-stjernet hotel med morgenmad, og der er en pool, og der er fitness. Wow, de har bare det hele. Men mamme, nu skal jeg ikke snakke mere, nu skal vi derop, og så skal vi ind på restauranten, og jeg skal få bestilt en hel masse mad. Ah, se, der er den altså. Ej, mamme, det der, det bliver så spidsen klasse lækker. Hvorfor griner du, mamme? Jamen, det er fordi, der er så mange mennesker, og du bare går og snakker os. Vi skal på restaurant, mamme. Mamme, vi spiser også på restaurant 3 gange om dagen hernede. Det er virkelig frødere. Altså, hvor skulle vi ellers spise henne? Ja, i supermarkedet, så købte vi mere på hotelværelse. Det plejer vi jo. Nå ja, det er rigtig nok. Ej, nej, mamme, der er så mange mennesker ind. Åh, det skal siges, at vi kommer her til frokost i dag. Og i går fandt vi også ud af, at der inde på den restaurant, som ligger lige her, der må man altså gerne ryge inde. Mamme, du holder næsten bare kameraet. Det gør jeg. Det er Happy her. Jeg tror, man må ryge på alle restauranter hernede. Faktisk må man ryge nærmest alle. Okay, der står faktisk, man ikke må, men det gør de. No smoking. Og der begynder bare, der kommer en dejlig dunst og røg, når man kommer herind. Prøv lige at se, hvor mange mennesker der er på restauranterne hernede. Det er så sindssygt. Vi kommer helt ind i baglokalet. Det ved ikke, det er ind til toilettet. Altså, hvad er det? Okay, her var vi slet ikke inde i går. Vi kommer helt ud i baglokalet. Det er også kun i Bulgarien, sådan noget her sker. Og Palo kan specielt godt lide alle tjenerne herinde, fordi de alle sammen er kvinder, piger, damer. Mamma, jeg tager plads. Det er lidt underligt, at vi skulle ind igennem baglokalet i dag, altså. Det er sgu bare lidt mystisk. Men overvej, når det bliver renoveret. Det er jo en kæmpe restaurant, så. Nej, det er rigtigt, men der er eddermame også alt så mange mennesker her. Det er fuldstændig vildt, så. Hvorfor ser du den stol her? Det er så, vi har meget plads til maden. Ja, okay. Og her begynder de allerede at tilbyde desserterne. Man kan få jordbærdyppet chokolade, det elsker min lillebror. Ej, hvor er det lækkert. Må I lige se det der også? Jo, prøv lige se jordbærdyppet chokolade. Ej, sådan en jordbærkage der. Og man kan også bare dyppe jordbær i sukker, mor. Ej, det ser godt ud der. Ej, men alt ser godt ud. Og nu skal vi også have et menukort. Thank you. I'm sorry for my friend. Okay, no problem. Prøv at se, at du er vild med tjenerne herinde, har jeg sagt til dem. Ja, jamen, ja, ja, det er jeg. Jamen, prøv lige at høre, hvad jeg ser til hende. Ja, det er det godt. Jeg er ked af min ven, og sagde hun, jamen, det gør ikke noget. Så får man altså 2 kæmpe menukort her, og så faktisk også et tredje. Altså, og det er også et fjerde. Der er så mange menukort. Der er både et helt menukort her til sushi. Så er der et helt lidt til salater her, som vi kan se. Alt muligt haløjse der. Så er der et dessert menukort, og så er der bare et til alt andet, de har tilbudt. Altså, overvej lige, hvor godt det ser ud. Men de har jo også været smarte, mamme, for de har fået grillerne her til igennem. Det her det er altså en god reklamesøjle. Ja, det må det her sige. Det får dem altså bare til at sælge noget. I går, da vi var herinde, så bestilte jeg, hvor den henne. Den er på næste side, det er den ikke. Prøv lige at se, hvor meget forskel de har at vælge imellem. Jeg bestilte den der i går, og den ser jo kæmpe ud. Og den koster 11,5 af deres, og det er cirka gange 3,5, så det er cirka 40 kroner. Men det var bare mega lille, eller okay, det var den faktisk ikke. Det var mindre, meget mindre, end den ser ud der, da den kom. Det er det største og mest forskellige menukort, der er fra alle verdens. Jeg hader faktisk også på en måde at være herinde på grund af. Der er så meget, altså jeg kan ikke vælge. Jeg tror ærligt, de har omkring 100 retter. Det er sagt noget ikke normalt. Sindssygt. Også bare sushi, det er min livret. Det sjove det er, at hver gang her nede, man har bestilt noget, så bagefter spørger de, og hvad med brød? Som om man skal have brød med hernede i Østeuropa. De er bare lidt skøre hernede, det mener jeg. Vi skal altså have noget af hver, så I derude også godt kan se, hvor godt det er. Og så bare det der med, at alle retter koster omkring 40 kroner. Det er jo åndssvagt billigt, mamme. Tjenerne falder, de er lige vater. De er søde nok. De smiler. Og det sjove med menukortet, det er lige opdaget nu, de har også smidt sådan nogle easter eggs ind. Så er der lige en øl hernede i hjørnet, som om den skal man stille. Og så her på den anden side, der er også lige en øl. Altså, de smider øl ind rundt omkring. Det er meget mærkeligt. Det så jeg faktisk godt i går. Jeg tænker også, det er sandt noget skørt at fucking sende øl ind. Og en vin, der er også midt i det hele. Men ja, de kan godt lide øl hernede. This one also with no parmesan. No. That's not possible. Yes. No parmesan. Ah,
Okay. A beer for me. Beer. Okay, yeah. Come in to Stella. Just a Bulgarian one. Too big. Og hun spurgte ikke, om vi ville have noget brød. Jeg tror, hun var forvirret nok i forvejen. Vi har et behov for brød, mor, men vi skal ikke have brød hele tiden. Brød, det sætter sig. Vi har sådan godt hvidløgsbrød hernede. Thank you. Hæftige store. Cheers. Thank you. Cheers. We also have one sweet and sour calamari. Okay. Ja, jeg kunne ikke dyme mig, altså jeg blev nødt til lige at bestille endnu en ret skål for det. En stor fed pils her om morgenen. Det kan jeg et eller andet. Velbekomme, velbekomme. Jeg tror, Max, der er gået 5 minutter, og maden er allerede kommet. Og først var det en salat, og så tænkte jeg, okay, en salat kan man godt lave hurtigt. Men Baluk har også fået sin mad. Der er også lige kommet en beef wellington. Det er alligevel utroligt nok. De var bare have en masse beef wellington på et lager, men prøv lige hurtigt at se her, venner. Sådan en rulle her med ost, med kød, med en quesadilla udenom, og så ved jeg faktisk ikke rigtig, hvad der ellers er. Jo, der er også nogle løg i vest. De hader at vente her i Bulgarien. Vi har også bestilt 3 retter mere, men vi får lidt af gangen. Det kan jeg godt lide. Prøv lige hurtigt smag på det, mamma. Kødet det ser godt ud, men igen, det er jo bare en kyllingefilet, de bare lige har brugt i frityren. Det smager okay, vel? Var det vildt, venner. Overvej lige. Det der, det koster 40 kroner. Det her, det koster 50 kroner. Og lige om lidt, der kommer der 3 herremåltider mere. Jamen, velbekomme. Det er også svært at få en salat op, men den smager godt, den her. Jamen, velbekomme. Nu skal jeg så lige hurtigt prøve den her rulle her. Der er ikke mange, der spiser med hænderne herinde. Må man have koldt ind i midten? Og det er sådan noget kød, der er revet i tern. Men hvorfor er det koldt ind i midten? Fordi det ikke har varmet den nok, så det er derfor, den kom så hurtigt. De er nogle hunde, de er. Men det smager faktisk frøderen nok, altså. Velbekomme. Jeg har lidt venner. Nu er det også, at det begynder at blive pinligt. Nu har vi lige fået alt maden her. Prøv lige at se her, mand. Hvorfor er det, vi har så meget mad? Altså, folk kan også tænke. Mormors frikadeller her. Den kalder mig i fanden. Absolut lige skulle bestille ekstra. Ja. Og så en burger herovre. Nej, det ser altså godt ud, det her. Op om fritterne. Ja, ja. Nå, men der er eddermænden nu gået i krig, men det var lige hurtigt smag den der. Det er jo en svampesauce, den her med kartoffelmos til. Lad mig lige hurtigt smage, den smager. Smager okay. Lad mig lige prøve at smage på en frikadelle her. Den ser til gengæld god ud. Altså i forhold til, at du roste restauranten så meget inden vi tog ind, så er det ikke så en vild imponerende der. Nej, nej, altså. Lad mig lige prøve at smage sådan en calamari her. Okay, dem jeg fik i Dubai, de var bedre. Det kan da spises det her. Men altså, øllen den er helt klart bedst, det kan jeg godt sige. Og det er også burgeren, der jeg sidder og kigger langt efter. Jeg har simpelthen fået lov at få æren af at smage burgeren her. Og det var ligesom fordi, jeg argumenterede for, at Paluk han havde fået rigelig burger i går. Det var der, vi lavede den der, eller Paluk lavede den der burger challenge. Hvis I ikke har set den, så kommer han lige kort herop. Nå, jeg prøver at smage her. Den er virkelig god. Godt. Jamen, så ræk mig den. Nej. Det var faktisk mig, der bestilte burger. Den her Wellington her, der også bestilte calamari. Hvor man har bestilt det lidt mere sund salat, og så noget kartoffelmos med nogle dunser til, som har små. Det var fordi, jeg tænkte... Det er jo ikke min mor, der har lavet dem. Men det var fordi, jeg tænkte, vi skulle lige have noget lidt lokalt. Jeg ved ikke, om det er lokalt, men burger er i hvert fald ikke. Kom fritter, det er lokalt. Ja, sikkert. Ej, nu skal vi altså spise, så vel med mommevenner, og så ses vi bare udenfor. Hvad det blev, man, mor? Hold nu, pillerne er lukket. Altså, jeg har aldrig nogensinde fået så meget at spise før i min mave. Det var da fuldstændig absurd for mig, at jeg fik at spise. Men altså, prøv at se det. Ramler med mennesker her på gaderne. Det går stille og roligt. Jeg har sgu den ene, der er masse på. Det må lige få den her. Og så har jeg simpelthen også blevet beskidt på benene. Hvad fanden er der sker? Jeg må godt nok sige, venner, det der, det var eddermame min succes. Og hvis I en dag kommer til, så hedder det altså Happy Grill. Den kan jeg i hvert fald helt klart anbefale. Men ellers er der altså ikke andet for... Ej, så stopper det. Du er øllen, der vil op igen. Momme, han er også en taber, den jeg blev sur på ham, fordi han drikker ikke det hele af sin øl. Der er stadig en ros chat i. Tusind tak, fordi I gang gør os med. Det har været en fornøjelse. Der er snart ikke andet for end bare at sige. Vi ses bare i vores næste video. Glem nu ikke at like og subscribe. Og ellers så ses vi bare. Hey!